i Gresham der bare det der? Ja, for helvede, mand. Går vi? Ja, det er alt fedt. Skal vi tage en her, drenge? Ja, så lad os være det. Fuck, hvor er hun lækker, mand. Hold kæft, ja, hun er fucking lækker. Skal du have noget? Fuck, hun er lækker, mand. Skal du have noget? Jo, bare det samme, som han fik. Okay. Skal det? Jo, hvor er det? Hvad siger du? Nej, du er sød. Nej. Men man er til centret, smukke. Nå. Hvad? Hvordan går det så med dig, Steffen? Vi kommer ikke sammen mere. Hvad? Hvorfor ikke sammen længere? Fordi hun er fucking fed. Jeg magter ikke kigge på hendes krop mere. Folk, de griner også. Ej, prøv lige at styre dig. Nej, der er ikke nogen, der griner. Jo, der er. Elias, nu er du plat. Det kan godt være, hun er lidt tyk, og hvad så? Det skulle da lige meget, hvad andre folk går rundt og siger. Så få dog din egen mening. Prøv at være lidt mere Dr. Phil. Det var betænksomt, men du slog om. Sig mig, er du ensom? Jeg håber, du er ensom. Yeah. Fortæl mig, er du ensom? Jeg håber, du er ensom.